Ou at tisse. Og gå tur. Og tisse og gå tur. Og gå tur. Og tisse. Og ud at gå tur og tisse. Ud at gå. Og tisse. Skal det? Ja. Er det? Hvad er du ved? Hvorfor er du ved? Er du det, du ved? Er det tisse? Er det, hvad er du ved? Hva? Hvad er du ved? Hvad er du ved? Hvad er du ved? Hvad er du ved? Hvad siger du? Hvad siger? Hvad siger du? Hvad du siger? Nej, den